Her er vi. Godmorgen. Hey. Stop. Mit navn er Ben fra Gibbocraft, og jeg er jeres vært i dag. Rygter. Det er mig, I skal se på hele dagen. Rygter. Jeg er bare så smuk. Rygter. Rygter. Nej, gider jeg. Ben. Yes. Tak, vi skal svare på spørgsmål. Skal vi svare på spørgsmål? Ja. Okay. Er du klar? Et spørgsmål, som vi stort set har svaret på i alle vores spørgsmålsvideoer. Er I kærester? Ja. Ej, det er vi ikke. Og det er meget overraskende, at folk spurgte om det på vores julekalender. Der hedder bedste venner på eventyr. Er I kærester? Søs nogle gange, ikke? Og så får man altså lyst til at slå nogen i hovedet. Bedste venner bare på eventyr. Er I sikre på, at I ikke har kærester? Ja, vi er temmelig sikre, og vi bliver det ikke nogensinde, så drop det. Og stop det dumme spørgsmål. Nej, jeg gider ikke. Ben, sidder du i læder, dengang vi optog videoen hjemme hos dig? Ja, jeg har stjålet sådan en hund der, og så har jeg lavet den til læder, og ja. Hund? Ja. Læder man ud af køer? Nej, ikke længere. Ja, okay. Ben, hvor bor du på Sjælland? Nord, vest, syd eller øst? Altså, hvis du tager kompasset, den vej kompasset peger. Jeg ved jeg ikke, har kompas. Det må være vest, det der. Så vi siger bare, at jeg bor i vest. Du bor i vest, ja. Kan I ikke opleve 2 videoer om dagen? Når Ben tager sig sammen til at filme rigtig mange ting med mig, så kan vi godt. Og så lige pt, der går jeg efter at uploade 1 video om dagen. Som så. Fordi vi ikke har så her meget at uploade lige for tiden. Men det er fordi, vi skal snart have spillet en masse nye spil. Og blandt andet Saints Row the First skal vi have gjort færdigt, fordi Sophie er en doven hund. Åh ja, det minder mig om. Inde på vores Facebook kan I holde øje med følgende spørgsmål og statusopdateringer, hvor I må komme med idéer til spil, og hvorfor det spil. Mange tusind, eller blive en af lidt over 1000 mennesker, der kan komme med deres mening. Mhm. Uh-huh. Og Ben, en af dine mest spurgte spørgsmål. Hvorfor må jeg ikke se dit ansigt? Fordi hvis jeg tager masken af, så revner, så går jeg verden under. Det var derfor, jeg overlevede den 21. Og fordi jeg ser sådan ud. Now you know why. Anine Olke. Ej, virkelig. Ben, han har lov til sit privatliv. Og jeg skyder alle, som ikke bare kan respektere, at visse folk er ikke det som andre. Hvis Ben ikke har lyst til at vise et ansigt, så er det fint nok. Hvis en tyv ikke har lyst til at begå et tyveri, så er det fint nok. Det var en dårlig altså sammenligning. Tak for lort. Jo, du sammenligner mig med en tyv. Yeah. Jeg er de store kanintænder. Fint, så tager jeg det der andet hoved, jeg fandt her i dag. Jeg aner ikke, hvem han er, men jeg fandt hans hoved. Så fandt jeg simpelthen hans hoved. Ja. Yeah. Ej, jeg har også et spørgsmål, jeg vil stille os om. Hvorfor står Sophies navn med røde bogstaver? Hun er slet ikke ejer, hun fortjener ikke at være ejer. Jeg er ejer, og jeg fortjener det, men du kan. Men i hvert fald, Sophie, 1-10 på Ben ansigt. Jeg vil godt give dig et stort femtal. Ej, thank you very much. Jeg synes, Ben han er flot på sin egen måde. Alle mennesker er flotte på sin egen måde. Og det var nej, ikke en hensyn til, at du var grim. Nu er han bare pis for dig. Ben, dit hår sidder godt. Hvordan gør du? Jeg tager nogle æggehvider, så tager jeg sådan noget honning der og noget Nutella. Så slår du det hele sammen ned på jorden, og så trapper du 25 minutter på det. Altså sådan en hoppetrampe, ligesom de gør ned i Afrika. Og efter du har gjort det, så slår du en spytklat ind i noget af det. Og så samler du det hele op i en stor gryde, varmer det op på 250 grader. Og bagefter, så fryser du, så køler det, så lader du stå på aftenbordet hele aftenen før. Og når det så er stået der, så efter et par timer, så er det kølet ned, og så kan du putte det håret. I hvert fald. Okay. Hvorfor skal jeg betale penge, hvis jeg er bandet fra jeres server? Det kan jeg komme med et ret. Folk misforstår det tit, at I er pengegriske noget andet. Nej, jeg er komplet ligeglad med dine penge. Jeg ser det som en mulighed for de folk, der ikke er ligeglade med at være bandet på serveren, og som faktisk gerne vil ind igen. Så kan de komme med nogle penge, og så kan de få lov til at komme ind igen. Grunden til det 100 kroner, det er, hvis det var en 20'er,
så er det bare sådan, jeg er blandet 45 gange, ha ha ha. 100 kroner, det er noget, det er ikke voldsomt, men du kan mærke det på pengepungen. Mhm. Så det gør ondt, men samtidig, det er ikke noget, du dør af. Ej, du dør ikke. Det er 100 kroner. Come on. Okay, hvor lang tid har I kendt hinanden? Jeg har kendt Sophie's... Det er faktisk en meget sjov historie. Mig og Ben kendte hinanden, inden vi overhovedet kendte hinanden. Hvad? Vi havde mødt hinanden, inden vi egentlig blev venner. Det var faktisk rigtig episk. Er det rigtigt? Siger vi det? Det havde vi da. Vi havde jo mødt hinanden før. Ja, så siger vi det. Godt. Videre. To år. Tre. Jeg vil godt give jer Borderlands 2. Hvor skal jeg sende det henne? Det ved jeg ikke. Hvor har du lyst til at sende det henne? Du får ikke min adresse. Borderlands er ikke lige mit... Jeg vil gerne undgå på det. Jeg behøver det ikke. Jeg klarer moden. Okay. Det er hvad man kalder for mange spil. .com. Hvor gamle er I? Det er altså også noget, vi bliver ret ofte spurgt om. Hvor gamle vi er? Vi er begge to 15. Jeg er 27, hun er bare en lille unge på 15. Ja, jeg havde fødselsdag før dig, lidt fint. Hvad så? Jeg har snart fødselsdag. Du kan tænke sig fødselsdag før mig, men jeg er alligevel ældre måske. Hvis jeg, tog jeg blev født først! Lille barn! Og så siger vi det. Bitch. Okay, nej, jeg gider ikke svare på min kasse. Ben, vil du kysse Sofie, hvis du fik 1 billion hver dag på jeres kreditkort og i sidler? Er det ikke noget imod at kysse hende på hånden? Nej, jeg kan godt give... Jeg giver Ben sådan en rigtig lille tantekys, men... Det er også kun, fordi han er min bedste ven. Så må man godt... Forstæt, hvor mange penge det ville være. For jeg skulle give dig sådan en lille tantekys, eller hvad? Det havde sgu ikke noget imod. Hvor forestil dig det? Stop. Du vil ikke give penge i risk. Tænk på alle de penge, seriøst, vi behøver ikke lave noget nogensinde. Vi kunne bare sidde og lave YouTube-video. Ben, du burde købe en troldemaske. Burde det? Hvor kan man købe dem, man? Det ved jeg ikke. Du må meget gerne forklare os, hvor man må købe den. Jeg vil rigtig gerne have min egen Minecraft-maske, altså, you know, me and... Undskyld, hvis det er blevet spurgt, men hvad er det på din tunge, Sophie? Var det i den periode, hvor jeg havde falsk tungepiercing? Nej, det var den periode, hvor du altså rendte med en is i munden. Hvad tror du selv? Ja, jeg vil godt have piercinger, og jeg har ikke rigtig råd til piercinger, så jeg bruger sådan nogle fake nogle. Folk kan vel også... Det nede i beskrivelsen, der er sådan et link, hvor der står, giv Sophie en piercing. Oh, okay, du nær 1 million værser, til sidst har vi råd til en piercing, hvis vi er heldige. Ja, jeg synes, den første video, hvor jeg viste mig selv, der havde jeg snake bite, det var også falsk. Jo. Du er en fucking faker. Jeg vil godt have min falske piercing ringen ind. Du er en fucking faker. Hvorfor kan man ikke sætte home på serveren, hvis jeg ikke er VIP, Ben? Hvad? Det ved jeg ikke. Faktisk godt spørgsmål. Er det en grund, at vi var nødt til ligesom at have nogle fordele for, hvad folk skal kunne købe sig til? Der er også linket i beskrivelsen. Man kan faktisk godt ændre hele... Der er mange, der vil sige, nu når jeg sponsorerer Max Grief, hvorfor kører jeg så stadig med det? Det er til, at hvad hedder det... Fordi dengang, da vi ikke var sponsoreret af Max Grief, der kørte vi udenlukkende på vores egen penge. Og på de penge, der kom ind. Og eftersom der var masser, der havde VIP og så videre og Cutie og den, jeg ved ikke, om det eksisterede engang. Men efter... Nej, det eksisterede ikke dengang, det jo, var noget... Jo, Cutie var der, men eftersom der var... Jo. Nej, det var ikke, det hed ikke Cutie dengang, det hed et eller andet. Der var VIP og Cutie, jeg kan så ikke huske det. Det hedder sgu da ikke Cutie, det opfandt vi først herinde. Nej, jeg har altid kaldt det Cutie. Nej, du har sgu... Det var, hedder det, Pinky og Blacket op for den. Men... Han brøvler. Så, hvad hedder det, kørte det udenlukkende på de penge, og det vil sige, eftersom der var masser, efter serveren blev sponsoreret, så valgte vi bare at køre det videre. Og så eventuelt bruge nogle af pengene på at give jer nogle fede ting og så videre, og lave bedre videoer. Giveaways og... Hvad er vi nu kan finde på? Back to the community with the money, you know? Men i hvert fald, Max Grief er faktisk rigtig godt sted at have en server. I skulle overveje det, hvis I en dag vil have en server. Ja, så er Max Grief fantastiske. Der er link til dem, det ligger øverst. De er vigtigst. Det gør det altid. Alt, Max Grief. Every time, you know it. You know it, hva? I det værste pisse, jeg har set i lang tid, så vidt jeg ved, der er ikke nogen, der tvinger dig til at se vores video. Tak for det gode... Den gode det var kritik. En god begrundelse til, hvorfor du ikke kan lide os. Dejlig konstruktiv kritik. Jeg vil overveje at være med pis i videoerne næste gang, der skal nok.
Det finder vi ud af, ikke også? Jeg køber toilet for pengene, tak. Næste. Er du medlem af Anonymous, siden du altid har det? Anonymous. Du må ikke afsløre. Hvis jeg var, så må jeg ikke afsløre dig. Og hvis jeg ikke var, så behøver jeg ikke spare på de spørgsmål, så. Migusta versus Trollface. Migusta. Det er secret. Migusta. Trollface, jeg kan ikke lide Migusta. Migusta! Trollface. Hvor har du købt din maske? Det ved jeg ikke. På internet. Jeg ved det faktisk altid ikke. Bare søg... Google er jeres ven. Oh my god. Bare søg Vendetta maske, mener der er B for Vendetta. Vendetta. Bare søg køb Vendetta maske. Noget af det stil. Spiller I nogen MMORPG-spil? Og hvorfor... Hvad for nogen? Huh? Hvad hedder det? Så vi spiller både... Wow, okay. Jeg spiller Star Wars. Vil du sige Skyrim er et MMO? Det er jo ikke MMO, når du ikke er online. Nej, så er det nemt det. Så er det kun Star Wars. Jeg spiller Minecraft. Minecraft! Altså, vores server kan man godt kalde lidt af der MMO, men samtidig ikke. Der er det mest multiplayer, men der er så meget, det er svært at forklare. Det er det eneste, jeg spiller kun Minecraft, jeg spiller ikke rigtig sådan WoW og så videre. Det er ikke lige min stil. Not my style. Ben, det her er et meget seriøst spørgsmål til dig. Mm. Hvad vil du helst have? Kage eller mig? Kage eller dig? Ja, det er der en, der spurgte om. Altså, hvis det er drømmekage, så dig. Hvis det er en chokoladekage... Så jeg er stadig nødt til at sige dig, ellers var jeg bare til at... Præcis. Okay, den her må du godt svare på. KitKat eller Snickers? Snickers. Snickers. Helt klart. Muslimer versus Crash. Jeg bliver ved, man kalder det... inden så kalder jeg det kristne, eller så kalder jeg det kristne. Du kan ikke sige kristne mere. Du bor i et kristenland, men du kan alligevel ikke sige kristen. Gud fri mig vel, om det er en kristenland. Jeg har personligt ingen holdning til kristne, eller muslimer, eller jibbidi-jibbidi, hvad fanden der ellers findes. Fordi at jeg har folk i min familie, der er muslimer, jeg har folk i min familie, der er kristne, jeg har folk i min familie, der er... Du har en bedsteven, der er satanist. Ja, du har min bedsteven, der er satanist. Nej, det er jeg ikke rolig. Jo, medium. Medium, nej. Er du ikke ateist? Jeg er ateist. Ja, sådan har jeg også min... Jeg ved ikke, hvad jeg er, og jeg er typen, der bare tænker, okay... Jeg har ikke nogen holdning til, at der... Jeg tror ikke på, at der findes en gud. Så er du ateist. Ja, så er jeg ateist. Nå. Ja, hvis du ikke tror på, at der findes en gud, så er du ateist. Jeg tror på karma. Det tror jeg stadig. Så mener jeg stadig, at du er ateist. Karma er bare et røven. Jeg er altså skide uheldig. En eller anden dag, der får jeg held. Jeg får held, Ben! Next question. Go okay. To the next question, lady. Ja, vi laver video på engelsk fremover. Hello. Good morning. Then you should say something. Sophie, er du emo? Sophie? Are you a emo? Altså, hvis der er nogen her, der er emo, så er det Ben. I'm a big, big emo. Og Ben, han kan selv indrømme, han er emo, og jeg er så træt af... Nej, jeg har bare ikke nogen holdning til emo-kultur. Jeg er ikke emo. Det er emo-kulturen. Der er så mange, der dør i dag. Det er kun emo-kulturen, der typer sig i sit mørke had. Ben. Folk, der cutter, de emo. Sådan er det. Så hver gang der er en eller anden, der har cuttet, der har begået selvmord, så er det emoernes skyld. Jamen, emo betyder emotional, og hvis det tals, man kan smide sammen med, det er nok en musikstil, blandt andet. Men igen, hvis du er følsom, og følelsesladet osv., bla bla bla, så er du emo? Så er du mindst lige så glad, som du er trist. Så er du bare endnu gladere, når du er glad. Og endnu ked af det, når du er ked af det. Ja, så halvdelen af dem, der sidder og siger, emo, de er selv emo, så det er fucking dumt, det her. Øv, hvor jeg hader det moderne verden. Jeg er okay, mand. Næste spørgsmål. Ben, piger versus nachos. Jeg kan ikke lide nachos og piger. Men du kan tage nachos og skib den til mig! Nej, det er ikke glad. Du er en lort. Du er for rene nachos. Surfy versus Pepsi.
Jeg vil tage Pepsi. Hvad fanden laver du? En mand. Du har afslået vores julested! Okay. Mig eller Pepsi? Den er svær, Sophie. Woohoo! Lige meget hvad I sætter mod Sophie, så vil det altid være Sophie. Okay, så er det her sådan et meget svært spørgsmål, ikke? Ben vs. Sophie. Der vinder jeg jo altså. Du kan du røve. Det vil jeg gøre. Nej, det gør jeg. Du ved, jeg er sød. Ben, vil du ikke spille Payday? Jo. Nej, det vil jeg. Fuck, hvor du lyver. Nej, så vil jeg ikke. Sophie vs. Gangnam Style. Hey, Sophie. Sexy Sophie. Fandt du? Jeg fanger en eller anden med en fiskestang. Fuck, du nøjer. Wow. Kan vi ikke få softbind? Hvad fanden betyder det? De opdager os. De skyder. Nej! Nej, nej, nej! Luk det! Nej, nu finder jeg det ikke. Okay, videre. Oh my god. Dungeon Defenders er et fedt spil. Vi spiller det. Måske. Nej, jeg ved det ikke. Måske. Jeg tror ikke, jeg har råd til det. Jo. Hvis det kommer ned fra himlen, vil vi gerne. Og så der vil vi måske. Coca-Cola vs. Jolly Cola. Coolest udgave af Cola. Jeg tror, jeg tager Coca-Cola. Jolly Cola lyder som sådan noget tyk gummi. Jolly, det lyder ikke altid. Det smager ikke altid lige godt. Jeg tror bare, jeg tager Coca-Cola. Chokolade. Hvorfor sletter du alle kommentarer, der handler om din maske, Ben? Det er ikke Ben, der gør det. Det er mig, der gør det, fordi jeg synes, det er skidetræs at se på. Jeg er ligeglad. Altså, I må gerne spørge, men... I får bare noget svar. I burde snart have fået svaret at vide nok. Jeg tror, det her er video nummer 8. Jeg tror, vi har svaret på det i stort set alle videoer. Det tror jeg også. Jeg fik ikke 7. Nu må I fælge. Sophie, har du set en pige, der sidder på en stol? Ja! Men det var ikke dig. Jeg har set en pige, der sidder på en stol. Ja. Det var ikke dig. Panda versus panda. Kartoffel. Jeg har faktisk en tegning, I skal se. Hvad hedder ej, det? Ikke nu. Nej, ikke nu. Jeg tegningen er ikke blevet færdig, men jeg har en tegning, I skal se på et tidspunkt. Mm. Det kan være, I kan se den på Facebook på et eller andet mærkeligt sygt tidspunkt. Så husk at følge os på Facebooken. Ja. Der kommer så mange søde opdateringer hele tiden. Der er det en tegning, jeg synes, I skal se. Det er ligesom min lille blog. Jeg opdaterer den hele tiden. Ja, det er primært Sophie, vi ser, der skriver derinde om sit kedelige hverdagsliv. Men når det sker noget spændende derinde, så er det mig, der skriver det selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Vi markerer altid, hvem der skriver hvad, men folk vil opdage, at jeg skriver dagligt derinde med et eller andet totalt tørset, der bare ikke giver nogen mening overhovedet. Men det er, fordi jeg godt kan lide at blogge ind på vores Facebook. Godt. Næste. Okay, det var et gammelt spørgsmål. Jul eller nytår? jul. Jeg ved det ikke. Jeg vil sige jul, fordi jeg havde fyrværkeri. Kunne det være, I ville lave en ticket-server? Nej. Jeg er lige hjernetød til ticket, så nej. Don't like kunne I lave en setup-video? Der er ikke andet at se på mig end sådan en lille computer og en kæmpe harddisk. Og jeg magter ikke til det. Sophie, ved du, hvordan Ben ser ud, når han nej, ikke har... Ja, der er Sophie bare hjemme med mig. Der havde jeg maske på konstant. Jeg spiste med maske på. Jeg drak med maske på. Det skal faktisk siges, jeg faktisk godt. Jeg har lært at drikke med masken på, men spiste det desværre. Det er bare særlig godt, Dalbrød. Jeg kan godt drikke med maske på. Nej, jo, jeg ved godt, hvordan Ben ser ud under masken. Det er jo da et dumt spørgsmål. Jeg sov også med maske på. Ja, selvfølgelig gjorde han det, og så skubbede han ned om seng, ikke? Startede I med at mødes på internettet eller i virkeligheden? Internettet. Så er der en, der har skrevet noget på, jeg tror det er spansk. Prøv lige at stoppe. Nej, det kan jeg ikke. Det er ikke spansk. Google oversat. Vi skal svare på det. Ej. Jo. Nej, for han har bare skrevet, jeg tror det er anonymous. Oh my god. Ben, jeg respekterer, at du ikke vil vise dit ansigt, men hvad er det, du er bange for? Jeg er ikke bange for noget, jeg bryder mig bare ikke om selve tanken bag, at hvis
Jeg er intet imod nogen af jer keeper, men jeg kan godt lide tanken om, at jeg bare kan lukke computeren, og så er der ingen, der kan genkende mig. Jeg vil have det vildt mærkeligt, hvis der kom en eller anden dreng slash pige hen og sagde, det er banen for KeeperCraft. Se, det har jeg prøvet. Seriøst, jeg vil grave ned i jorden. Jeg synes, det til gengæld er meget sjovt, hvis jeg er ude at handle eller sådan noget, der kommer en eller anden hen til mig. Er du ikke surfy? Jeg synes, det er meget underholdende. Men jeg kan godt finde på at sige nej, og klog totalt dum personen, som er med. Det er sådan et, oh my god, hvad tror du, jeg er? Okay. Hvad er jeg nødt til? Cool pizza versus pjavn. Jeg vil nok sige pjavn, fordi pjavn er min kæreste. Og ja, det er han. Øbøber. Så for ikke, ikke for at være synd mod Jon, så siger jeg cool pizza. Jeg har ikke noget imod Jon. Jon er en herregod ven, ikke? Men jamen, vi er enige om, der er nogen, der skal sige dem begge to, så jeg er nødt til at sige cool pizza. Så siger du Jon, og jeg siger pjavn. Ja, det er godt. Så der er ikke, du bliver trådt over tæerne. Nej. Så er du for sej, det er ikke et spørgsmål. Bliver I venner med fans over Skype? Nej. Vi har sådan en Gibbo Skype. Jeg har en Gibbo Skype, som ingen af jer skal huske koden på. Du lavede den hjemme hos mig. Jeg kan ikke huske koden. Du er start. Prøv at finde ud af, hvad koden. Prøv YouTube-koden. Ja, okay. Ja, okay. Vil du uploade en facecam-video, hvis din maske falder af undervejs? Jeg tror jo ærligt talt, Ben ville klippe det lille moment derude. Ja, det er ikke særlig svært. Så er der en, der havde linket en maske, der lignede din egen. Så er der en, der skriver, jeg har set Ben uden maske. Tak. Hvordan havnes? Okay, det er det faktisk et meget langt, hvor spørgsmålet først kommer der til sidst. Ben, jeg kan godt lide dit princip med din maske. Jeg vil heller ikke have det særlig godt, hvis folk kom hen til mig, fordi jeg lavede videoer på YouTube, som jeg ikke kendte. Men Sophie, hvordan har du det med det? Ja, hvordan har du det med min maske? Nej, hvordan jeg har det med at blive genkendt på gaden. Ja, pis. Jeg har det fint nok. Altså, nogle gange, så er der nogen, der er lidt creepy og kan følge efter en. Men dem, som kommer over og siger hej, må jeg tage et billede og sådan noget der, det synes jeg i princippet er fint nok. Du kan godt gøre, lige da du sagde creepy, så sad jeg med en sprøjt i munden og bare tabte. Så sad jeg bare helt stille, så tabte jeg den. Ja, hvad? En sprøjt i munden? Er det ikke meget normalt? Ja, selvfølgelig. Men jeg har det fint nok med det, hvis bare jeg også kan få lidt privat, hvis jeg nu går med nogen af mine veninder, så jeg har ikke tænkt mig at have sådan en lille gibos til at rende mig i røven. Jeg tror jeg ærligt talt, jeg vil blive lidt sur til sidst. Altså, Sophie, hun er et meget venligt menneske, så længe hun er glad. Men når hun først bliver sur, går du rød. Løb så hurtigt kan. Ikke tage den på Skype. Log af Steam. I hele taget bare log af hele computer. Log din Facebook ned midlertidigt. Og få duft fra verdens område. Ej, det går ind på, hvad det er, der har gjort mig sur. Fordi jeg kan godt være sur i sådan 5 minutter, og så bare... dum mig. Men hvis jeg virkelig er tosset, så er jeg på nippet til... Ja, Ben ved det. Jeg kan flå hovedet af ham eller sådan noget. Jeg bliver mishandlet dagligt. Jeg er generelt ikke glad nok menneske, og når jeg så endelig bliver sur, så er det måske 2 måneders vrede, der bare lige popper ud der. Så. I skal vide, hvad jeg går igennem for at lave videoer til jer med hende. Altså, det er dagligt selvmord og alt muligt andet. Seriøst, det er virkelig farligt. Altså, hun er virkelig syg oven i hovedet. Hun tror med næsten at slå mig ihjel dagligt, og I skal bare vide, hvilke forfærdelige ting, jeg gør igennem jeres skyld. Det gør jeg. Du overdrer en overdrivelse frem. Bare vide. Men Sophie og Ben, er I punker eller goth? Hvad er vi? Jeg vil sgu sige, at Ben han er over i sådan... Jeg ved sgu ikke. Jeg vil ikke sige decideret, at du er punk. Men heller, jeg vil ikke kalde dig goth. Du er på ingen måde... Vi er ingen på... Ej! Nej. Jeg er ikke goth. Jeg regner ikke med makeup. Det gør punker altså også nogle gange. Jamen stadig. Altså, jeg vil ikke sige, at vi hverken er punker eller goth. Jeg vil sige, at vi også... Bum! Det er min tøjstil, den er ikke... Ja. Yeah. Jeg er mig selv. Ja. Og jeg har en tøjstil, der skiller sig ud fra den normale danske type tøjstil. Men jeg kan ikke rigtig definere sig inden for nogen af de to tøjstil, fordi det kan være et problem. Så jeg har lavet min egen stil fra nu af, jeg kalder den emo-style. Like it or hate it. Emo-style? Ej. Er I søskende, eller er I venner? Altså, hvis Ben var min bror, så ville han ikke leve den dag i dag, fordi så tør, så kan jeg gå hen og blive på. Ja. Rolig nu. Jeg tager den en kuglepind. Nej, vi er bedste venner. Ja.
Men jeg er sådan lidt søskende bror. Ja, der er sådan et bror-søster-forhold over os. Ja. Færdeligt at arbejde sammen med en. Okay, det var meget langt. Kære GibboCraft, jeg synes, I skal gøre mere ud af jeres video. Det er efter min mening kedeligt at se en video. I gør intet ud af det. Ingen effekter og ingen baggrundsmusik. Og jeg synes heller ikke rigtigt, I svarer ordentligt på jeres spørgsmål. I springer rundt fra spørgsmålene. Kan I ikke lave et nyt klip, hver gang I tager et nyt spørgsmål? Så ved man, at I har svaret på et spørgsmål. Bum. Jeg synes, I skulle lægge noget mere i det. Jeg tror, du er vant på til at se for eksempel Stupid Ågaards og Mikkels og... Jeg kan da godt smide noget musik under den her, hvis det kan gøre... Kan du godt smide lidt musik under, vi smider musik under nu? Bum. Nej, det gider jeg ikke. Jeg smider allerede smidt musik under lige nu. Ja, okay. Kun for ham der, fordi han kun er sød. Ham. Men jeg... Personligt så har jeg ikke overskud eller tid til at sidde og bruge flere timer på at klippe clips ind og skrive spørgsmålet nederst og... Ej, det... Altså det, igen, det smager behag fra hvem der laver videoer til hvem der laver videoer, hvordan man har lyst til at køre det. Jamen jeg har det sådan lidt... Jeg synes ikke det er sjovt at sidde og redigere den, men jeg synes svært imod det er sjovt at optage den, og derefter se hvad folk siger til den. Det vil sige midterdelen, hvor du sidder og redigerer, det synes jeg er det mest røvsyge, du kan lave i hele verden. Men jeg synes, det er en meget fin, konstruktiv kritik. Han synes, det er lidt kedeligt at se på, at der ikke er gjort lidt så meget ud af det. Det synes han begrunder det, det er dejligt. Han begrunder det, det er meget rart. Mange tak, hvad hedder han? Jungeater. Det kan du ikke udtale. Nej, jeg ved ikke, hvad må man være med i Minecraft-videoer? Nu ligger landet sådan her, hvad hedder det? Sophie, hun kan ikke lide mennesker, så jeg er den eneste trold, der har overlevet. Jeg er den eneste trold, der har prøvet, men jeg er den eneste trold, der er hendes ven, så derfor... Hun kan ikke lide særlig mange mennesker, hun er faktisk rimelig ond mod mennesker. Altså, jeg har bare sådan et princip med, at jeg helst vil filme med mine venner, og ikke random dudes fra gaden. Hey, du ved da ikke, at man kommer fra gaden. Nej, princip ikke. Han bor i et fint hus, og har masser af penge. Jeg bor i en villa, ikke? Og smider et par millioner til os, så kan vi godt finde et eller andet. Ja, du bor på gaden. Eller du bor i en kælder, ikke? Så. Jo. Jeg bor på et loft, har et kæmpe loft. Skønt. Okay, hvad hvis en kommer og sagde, jeg vil donere 5 millioner til GibboCraft, hvis du bare gider at filme en video med mig, der var 5 minutter? Stedvæk. Jeg vil godt filme med nogen, jeg kender. Jeg tror faktisk, jeg vil sige ja, for at give... Jeg vil have pengene først! Så skulle de fandme have en masse gaver. Overvej lige kæmpe giveaway, man kunne lave der. Nej, vi burde ikke engang lave et giveaway. Vi skulle bare tjekke hele subboxen igennem og sende en pakke ud, mand. Kunne I godt finde på at være kærester? Nej, fordi jeg er kærester med Pjavn, og jeg vil have Pjavn. Jeg vil ikke have den trold, jeg vil have Pjavn. Tak for lort, men jeg er enig. Men jeg vil bare ikke have Pjavn. Jeg vil heller ikke... Vi er sådan lidt... Nå. Der var en, der godt ville have min. Jeg vil gerne have Pjavle. Nej. Gå væk, han er min. Hold dig væk fra min kæreste. Han er min. Jeg vil have Pjavle min. Skrid din navn. Jeg gider slet ikke have Pjavle. Du må sagtens spørge dem. Nu skal jeg jo have nitterne. Ah, okay. Du er upopulær. Jeg kan allerede mærke, så vi bare har lyst til at tæve mig. Nitterne. Ben, du lyder som min onkel. Sidder der nitter? Jamen, Ben og Sophie, kan I ikke lave en video, hvor I viser, hvordan man laver en Minecraft-bruger? Jeg har lavet en video om, hvordan du laver skin på, da jeg var meget, meget ung og lige var begyndt. Så har jeg lavet en video om, hvordan man installerer 20 man i items. Men det kunne da gøre... Må jeg låne 150 kroner bedste? Nej, du må sgu have. Jo, så laver vi sådan en gang. Nej, du laver ikke nogen ny bruger. Vil jeg lave en fælles bruger til Spectrum? Jeg er lige glad. Du er et B, hvis du laver det. Det gør du er jeg. Til at bruge vores penge på den slags. Seriøst, vores penge er til giboserne. Seriøst, det vil være awesome. Nej. Ben, hvor kan du lige at rejse hen? Eller, hvor kan I lige at rejse hen? Når de er ferie og sommer? Jeg er ikke ligefrem det store rejsemenneske. Mig og Ben, vi sidder nede i hans kælder, og hver gang der bliver trukket gardiner fra. Jeg rejser ikke, hvis jeg helst kunne gå det. Du rejser det hele Danmark rundt. Jeg rejser Danmark rundt. Det er sandt, men jeg rejser ikke til udlandet.
Der går grænsen for, hvad der er sundt for mig. Så det er simpelthen ikke sundt for dig, at du har det fandme. Du er fandme mærkelig, du er. Så er der en, der spørger, om vi nogensinde har kysset. Om vi nogensinde har kysset? Nope. Jeg tror ikke engang, du har fået et kindmys. Gå ikke. Det var faktisk det. Den der video var også ved at blive rimelig langtung. Ja. Men der var ikke lidt spørgsmål. De fleste spørgsmål lige fortsat bare med at være det samme. Sådan da. Og nu videre til den næste. Det er, hvad hedder det, bogklubben. Kan du sætte dig ned og læse? Okay. Og ja. I må ikke se med mere, fordi nu skal vi til at læse bøger, så det er ikke noget, der interesserer jer. Eller nej, I er bare ikke søde nok til det, så... Godmorgen. Jeg skal læse min dejlige bog her. Husk nu at skrive et spørgsmål, hvis du har et spørgsmål. Nede i kommentarerne. Klik like, hvis du vil lave flere der med. Klik dislike, hvis du... Hvis du ikke synes, vi er søde. Hvis du, hvad hedder det... Jeg ved det ikke. Det er så, vi sagde. Alt andet bestemmer jeg selv. Jeg er ligeglad med favoritter. Det må jeg gerne. Det betyder meget, men alligevel. Your choice. Så, kysse misse! Ja. Go, come on. Go party.